Vi bor jo så det her lille parcelhus på 120-30 kvadratmeter, og der har vi så fundet ud af, at vi skal have lavet noget til det her pillefyr. Og der har jeg så besluttet mig for, vi har besluttet os for, at vi skal have lavet det her rum. Og det tager jo så igen lidt overhånd, når jeg går og laver noget, fordi at det har jo så udviklet sig lidt til mere eller mindre danserum, som Amalie kalder det, eller et tørrerum, som mor kalder det. Og jeg vil jo gerne bare have mit pillefyr. Så jeg går jo så derude en gang imellem og går og kigger lidt på det her pillefyr, og kigger lidt på det, dropper piller ned i slangen til magasin eller til fyret. Så var jeg meget nervøs for, at Allen han begyndte at pille lidt ved det, fordi han ville jo spare endnu flere penge. Fordi at han havde fået at vide af Jes, der var noget med det her sommertid. Så han kom ind til mig og sagde, nu kører jeg kun 2 timer om dagen. Jeg siger, hvad siger du? Så kan jeg komme i et varmt bad. Men det har jeg altså sagtens skulle. Det kører 1 time om morgenen, der lige inden vi skal på arbejde, så slukker jeg automatisk, fordi han har indstillet til det. Og så starter fra 5 til 6 om aftenen. Det passer lige med, hvor Amalie skal i bad. Og så holder jeg stadigvæk varmt vand hele dagen og god varme i huset. Så jeg er meget imponeret over det, vil jeg sige. Og så er der også det økonomiske plan der, som vi har været ved at kigge lidt på. Det er jo, at vi bruger jo 18.000 kroner om året i olie. Og det går jo kun en vej, og det bliver kun dyrere og dyrere. Så derfor var vi ved at kigge på, hvad det kunne koste at lave det her rum og pillefyr med opsætning og det hele. Og der har vi så vurderet, at det kan tjene sig hjem på 2,5 år. Så har vi sådan set penge i overskud.